Hej, og velkommen til Søndagsdrik nummer 6. Rigtig godt nytår. Jeg håber, at I er kommet godt ind i 2022. Og jeg håber, at I har en masse idéer til, hvad der skal på pindene i år. Ellers så skal jeg forsøge at gøre mit bedste på at inspirere jer til, hvad det kunne være. Først så vil jeg sige rigtig mange tak for alle de der fine kommentarer, der er i feedet nede under mine videoer. Jeg får en lille notifikation hver gang, at der er nogen, der skriver til mig, og jeg bliver så glad. Det er så skønt at vide, at I er derude, og at I kan bruge nogle af de idéer, jeg kommer med. Hvis du er ny på kanalen, så er du velkommen til at abonnere. Og det fantastiske ved YouTube, det er, at det koster jo ikke noget. Men når du abonnerer, så får du en lille notifikation, når nu jeg lægger noget nyt op. Og så kan du komme ind og se, hvad det er, jeg laver. Jeg har flere forskellige playlister. Jeg har min søndagsdrik. Der er en omkring craftpsykologi. Det her med, hvorfor skal vi strikke? Hvad er det, det gør ved os? Og alle de her skønne ting, der argumenterer for, at vi skal bruge tid på vores håndarbejde. Så har jeg også noget omkring strikketeknik. Så der er lidt forskelligt at tage af. Efter sidste udsendelse, hvor jeg snakkede om strikkekalkulatoren og hvordan man bruger den, der fik jeg nogle henvendelser om, hvor i opskriften skal man lede efter det her maskeantal, man skal bruge i sin overvidde. Så det vil jeg lige følge op på i dag, og jeg har lavet en lille video, hvor jeg viser to forskellige opbygninger af en bluse, og hvordan man finder maskeantallet i forhold til opskriften. Så vil jeg snakke om strikkepinde. Det her fuldstændig uendelige udbud, der er af strikkepinde i alle mulige fasoner og materialer. Hvad skal man vælge? Det vil jeg snakke lidt om, fordi der er virkelig mange muligheder. Så har jeg kigget lidt på trends i forhold til farver her i forår og sommer. Og det er lidt sjovt, når man går ind og kigger de forskellige modehuse og hvordan det farverne er herhjemme og i udlandet og sådan noget. Og jeg har samlet nogle paletter af forskellige farvetrends på hylderne her i butikken. Og så håber jeg, at det måske kan inspirere jer til, at jeg skal lige have en bluse i den og den farve. Og som sagt, det går lige fra, de kalder det My Heritage farver, parentes almue, og over til virkelig næsten 80'er pang. Så det glæder jeg mig til at vise jer. Nu kan vi rigtig komme i gang med vores forårsgarderobe. Jeg har fået fyldt de strikkeposerne igen. Og lidt rigeligt synes jeg måske nok. Altså, det er det, når man har mange tomme poser, så kan det lige pludselig blive fyldt en hel masse nyt i alle sammen. Og man har næsten ikke timer nok til at få strikket alt det, man gerne vil. Jeg har nogle forskellige projekter i gang, og det vil jeg også fortælle lidt om, hvad det er, jeg har i gang. Og det sjove det var, at dengang at jeg fik vist alle mine projekter, så opdagede jeg, at der var bare næsten ingen farver i. Sådan er det lige nu. Men som I kan se her, så er jeg også blevet færdig med min sidste nye bluse fra Gourmetbogen. Der mangler der altså ikke farver, så der skal nok komme en palette af farver i dagens søndagsstrik. Når man bruger strikkalkulatoren, hvor er det så, det her maskeantal, det er, som man skal bruge? Det har jeg lavet en lille video om, og den kommer lige her. Så vil jeg lige prøve at vise det her med, hvordan jeg finder ud af, hvor finder jeg det maskeantal, der er i overviden. Og det er jo lidt forskelligt, alt efter, hvordan trøjen er konstrueret. Jeg har lige prøvet at kigge i to bøger. Den ene, det er Elnholms 20 år på pinden, og den anden, den er Tang, som Katrine Wollebe har lavet. Jeg håber, jeg siger efternavnet rigtigt. Elnholm, der har jeg fundet en, som er strikket nedfra op, og der er det lettest at finde maskeantallet, fordi det er lige her, efter man slår op. Nogle modeller er der måske en ribkant, hvor efter at man tilføjer nogle masker,
så skal man lige have det, de tilføjede masker med. Men i den her model, der er det sådan, at den er strikket. Der er strikket en kant på en pin 2,5, og så går man op på en pin 3,5, uden at tilføje masker. Så det er maskeantallet, vi skal bruge. Og så kan man sige, hvad skal jeg så bruge strikkalkulatoren til? Fordi jeg vil gerne have en, der er 120, og der skal måske bare justeres lidt masker. Men her er 31 masker på 10 cm. Og jeg vil hellere strikke med Supersoft, og så ved jeg, når jeg strikker mønsterstrik, en strikkefasthed, der hedder 28 masker. Og så har jeg lavet et lille regnestykke med min kalkulator, fordi når nu ikke, at jeg har 31 masker på 10 cm, men jeg kun har 28 masker på 10 cm, hvad for en størrelse skal jeg så strikke? Jeg går ud fra, som jeg har gjort før, at jeg vil gerne have en overvidde, der hedder 120. Så jeg går først op til de 100 cm, der skal jeg bruge 280 masker. Så går jeg op til de 20 cm ekstra, og der skal jeg bruge 56 masker og lægger dem til. Og så kan jeg regne ud, så skal jeg bruge 336 masker i alt for at få en overvidde, der hedder 120. Og det er jeg jo glad for, fordi jeg vil hellere have, at den passer, end jeg skal have de der 4 cm ekstra. Og når jeg så går ind og kigger, hvor har jeg 336 masker? Det har jeg i en small. Kan jeg blive lykkeligere? Se lige der. Så stor forskel kan der faktisk være i vores strikkefastheder, når de forandrer sig. Og det er lige præcis det, der er det fantastiske ved at have sin kalkulator. Når vi så strikker oppefra og ned, så er det lidt en anden historie. Fordi så skal man lidt længere ind i opskriften for at finde sit maskeantal. Jeg har valgt den her bluse. Og den er strikket oppefra, og der er en masse konstruktion i skuldrene. Rigtig spændende bluser. Jeg kan se, her står der, sweateren strikkes rundt, oppefra og ned. Og så er der en masse konstruktion i skulderen heroppe. Der er sådan en sadelskulder i. Strikkefastheden, den hedder 21 masker. Og jeg kan faktisk allerede se her, jeg får et problem, fordi en large x-large, den er 111 i overvidden. Så om sådan sad fuldstændig stramt til, så er det stadigvæk for lidt. Men det kan min strikkalkulator helt sikkert hjælpe mig med. Men her går jeg ind i opskriften og kigger fremad, hvor begynder der at stå noget om kroppen. Det gjorde det her. Så det vil sige, nu er jeg der, hvor jeg skal være. Man skal lige læse lidt ned i teksten for at se, sker der noget, som jeg skal tage højde for. Og her sker der jo noget, fordi at det er 134 masker, som er på ryg og forstykke. Og så bliver der faktisk strikket nogle masker sammen, så det hedder 132. Så rent faktisk, så skal jeg bruge 20 masker ekstra. Og så kan man jo sige, jamen, giver man så i kast med den her model, hvis jeg skal bruge 20 masker ekstra. Når jeg kigger på den, så synes jeg, at ærmerne ser meget stramme ud. I hvert fald, det vil de blive til mig. Jeg kommer til at skal bruge noget mere ærmevidde. Og som sagt, skulle jeg også bruge noget ekstra brystvidde. Når jeg kigger ind i opskriften, så kan jeg se, at der ikke er lagt ret meget til under ærmerne, eller under armene. Så det, jeg vil gøre, det er, jeg vil simpelthen slå 10 nye masker op under hvert ærme, når jeg strikker min krop, og så vil jeg samle 10 masker op under det her ærme også, sådan at jeg får noget mere bevægelsesrum under mit ærme. Så på den måde har jeg kunnet justere, fordi at man kan sige, at her vil en X-Lars slet ikke være nok til mig. Så jeg har forhåbning om, at den vil jeg også godt kunne strikke med lidt korrektioner i. Håber det besvarer spørgsmålet om, hvor man finder sit maskeantal. Jeg kommer vist til at fortælle lidt mere om det her med at bruge strikkalkulatoren, end lige det her med, hvor finder jeg maskerne.
Jeg synes, det er så spændende det her med, hvor stor forskel det er på hvad skal jeg strikke i forhold til min strikkefasthed. Og det her med, at man lige pludselig skal til at strikke en small, hvor man ellers er en x-large, fordi man lige pludselig bruger noget helt andet garn, eller nogle større størrelser pinde, eller whatever. Altså, det åbner i hvert fald mulighed for, som jeg synes, jeg kunne vise i blusen fra Tang, at når man har fundet den rigtig fed bluse, men den simpelthen ikke er i ens mål, så kan kalkulatoren være med til lige at finde ud af, hvor mange masker skal jeg bruge. Og så kan man finde ud af, hvor skal jeg putte dem i. Jeg synes også, det er med i sådan en kreativ proces, hvor at man ikke kun strikker, hvad de andre har lavet af opskrifter, men man kommer også lidt selv med på rejsen. Det her med at prøve at shape tingene, sådan at de passer til en. Ja, så jeg håber, at det besvarede spørgsmålene. Jeg blev også spurgt om, kan man bruge strikkekalkulatoren til at finde ud af, hvor mange masker, man skal slå op i halsen? Og der må jeg lige i gang med at tænke lidt, fordi det var jeg faktisk ikke klar over. Jeg har ikke brugt dem på den måde tidligere. Men hvorfor ikke? Hvis nu man ved nogenlunde, hvor stor en omkreds, altså man vil have i sin halsudskæring, så kunne man måske godt med sin strikkeprøve sige, at jeg har den her strikkefasthed, jeg vil have så og så mange centimeter i omkreds af min hals, hvor mange masker skal jeg så bruge, så vil jeg tro, at så er der ikke nogen forskel på, om det er en overvidde, eller det er rundingen i en hals. Så jeg vil tænke over det næste gang, jeg skal til at designe, så kan det godt være, at jeg også med det her i mente, at måske kan jeg bruge den til lige at finde ud af, hvor mange masker skal jeg lige slå op her, når nu det skal være så og så mange centimeter. Så tak for spørgsmålet. Jeg ved ikke, om det besvarer det. Det håber jeg. Strikkepinde. Hvad skal man vælge? Hvor mange penge skal man bruge på det? Hvad har jeg brug for? Som jeg sagde før, så er det jo nærmest en uoverskuelig marked af strikkepinde. Og strikkepinde er jo ikke gratis. Man kan selvfølgelig få nogen i et supermarked. Drop dem, fordi det her det er en passion og en hobby, så derfor skal vi have noget ordentligt værktøj. Det er så lækkert at have noget ordentligt værktøj. Og det er jo lige meget, om man drejer i træ i sit værksted, eller man laver kager, eller man strikker, så skal man have noget ordentligt værktøj. Glæden bliver så meget større ved, at tingene glider, som de skal, og arbejdet bliver let. Og vi skal ikke gå ned på udstyr. Man kan sige, at meget udstyr er jo overflødigt. Altså, man behøver ikke at have en fin maskemarkør med noget bling-bling på, og i en sølvøje på, eller et eller andet. Men man kan sige, at man kan også godt spille golf i et par ganske almindelige cowboybukser. Men det kunne godt være, at man synes, at de der fede golfbukser, de ville være lidt lækkert at have på. Det samme er det, når vi strikker. Hvor er det skønt, når jeg sidder og strikker rundt, og når jeg kommer til den der markør, som min teststrikker Karina har lavet. Jeg bliver så glad, og jeg kommer og sender hende en tanke, når jeg kommer rundt til den hver gang. Så det er helt individuelt. Man behøver ikke at bruge så mange penge på det, men man kan også godt bruge lidt penge på det. Og jeg vil sige, at kvaliteten af det værktøj, man har, det påvirker også det resultat, man får, når man strikker. Det skal man tænke på. Sådan her ser det ud hos mig. Jeg så en tråd engang på Facebook, hvor en skrev, hvordan holder I styr på jeres pinde? Og så kunne jeg ikke lade være med at grine, fordi på det tidspunkt, der havde jeg den i en kasse. Og jeg har lavet sådan nogle holder og sådan nogle med numre på og sådan noget, men altså når kreativiteten den flyder, så flyder det her også. Og før jeg kan finde ud af at lave en eller anden magnetisk dims, der kan få den til at falde ned i de rigtige poser selv, så tror jeg, at jeg bliver ved med at være rod i det. Nu har jeg simpelthen valgt at hænge dem op på en krog. Fordi når jeg hænger dem op på en krog, så er vejerne også rettet ud. Og det kan også være en fordel, at de ikke har været krøllet sammen i en pose. Så de hænger sådan her. Og som I kan se, så har jeg lidt en skønsom blanding. Det er dem, der ikke er i gang lige nu. For jeg har selvfølgelig også gang i pinde i de forskellige arbejder, jeg laver. En generel ting,
De her gamle jumperpinde, dem her, dem har jeg beholdt, fordi det er faktisk nogle, jeg har arvet af min mormor. Jeg har en 8, og jeg tror også, jeg har en 7 tilbage. De andre, de er røget ud. Og jeg har også lidt af de gamle grå rundpinde med den stive vejer. Jeg strikker ikke så meget på dem. Jeg kan finde på at bruge dem, de her gamle rundpinde, hvis jeg lige skal have nogle masker på hold i et ærme eller et eller andet. Så kan de være fine nok lige at sætte i. Og så strikkede jeg faktisk lige en oslohue til min kære husbund her til jul. Og det gjorde jeg også på en af mormors de gamle. Så det er sådan lidt nostalgi. Altså man kan beholde dem af nostalgi, men de er bare ikke gode at strikke på. Og med de her nye strikketeknikker, vi har nu, hvor vi laver rigtig meget magic loop, der er de jo helt umulige. Jeg har flere kunder i butikken, som har sagt, at jeg kan ikke finde ud af det der magic loop. Der bliver sådan nogle store spor i, og så viser det sig, at det er fordi, de sidder med deres gamle strikkepinde. De gamle jumperpinde ud. Hvis ikke det sådan er nostalgi, og man lige strikker et lille halsterklæde eller et eller andet, fordi man gerne lige vil mindes, hvem man fik dem af, så skal man ikke bruge dem. Og det er fordi, at når man sidder og strikker på jumperpindene, og det er faktisk ret hårdt i både albuer, skuldre, håndled, og skal sidde der og arbejde op og ned, hvor man har hele sit arbejde hængende her. Men det er meget bedre at sidde med det på en rundpind, selvom man strikker frem og tilbage, for så ligger det meste af arbejdet ude på vejerne, og man har kun lige den lille smule, man sidder og strikker med. Så det er mit forslag. Drop jumperpindene. Er det små arbejder, man sidder med noget dominostrik, jamen så findes der jo små søde pinde, der passer der til. Eller man kan tage en strømpepind og sætte en elastik eller en lille perle i enden af. Så har man også en lille dominopind. Jeg har en lille video til jer, som jeg lige vil vise. Den handler om de pinde, jeg foretrækker at bruge, og hvorfor. Den kommer her. Jeg vil her snakke lidt om strikkepinde. Min allround pind, det er en Addie Novel firkantet strikkepind. Vi er alle sammen meget forskellige, og nogen hylder at strikke på træpinde, og nogen hylder at strikke på metalpinde. Primært er jeg en metal strikkepindepige, fordi jeg kan godt lide, at det går lidt hurtigt, og det synes jeg, det gør, når jeg strikker på metalpinde. Jeg har strikket i mange år, og mine hænder de er slidte, så den her pind, som er ergonomisk, den passer rigtig godt til min hånd og min strikkestil. Den har en super god spids, som er rigtig god, når man skal strikke hulmønstre og man skal strikke snoningsmønstre. Men når jeg strikker i bomuld eller bomuld-hør blandinger eller ren hør, så får jeg simpelthen ondt i hænderne af at strikke på metalpinden, fordi plantefibre, de hænger ved metalpinden på en anden måde. Metalpinden kan både være for glat, og den kan også være for træ at trække maskerne på. Så dem her vælger jeg at strikke på en træpind. Det her, det er en japansk bambuspind, som er hårdtræsbehandlet. De er super dejlige at strikke på. Jeg vælger altid at strikke bomuld hørblandinger, som her, det er en alino, jeg sidder og strikker og slår om blusen i. Så vælger jeg mine træpinde. Men for enden af ærmer og bund på slå om blusen, der er det jo sådan en entråds silkit mohair kant, eller ruffle, flæse, hvad vi nu kalder den. Og den er bare helt forfærdelig for mig at strikke på en træpind. Så den vælger jeg simpelthen også at gå over på en metalpind og strikke. Jeg mærker efter, hvordan er det at strikke med de forskellige pinde i et forskellige materiale. Og tænk på et værksted. Der har man også skruetrækkere til forskellige slags skruer. Man har nogle bits, man kan sætte på, hvis det er til... Ja, jeg har ikke så meget forstand på værksteder. Men der har man i hvert fald meget forskellige slags værktøj. Og det skal vi også have, når vi strikker, fordi
Når vi strikker, så skal vi simpelthen have den mest optimale oplevelse ud af det. Som jeg ser i videoen, så er der forskel på, om man strikker i pør, bomuld, uld, silke, så opfører det sig forskelligt på pindene. Jeg synes, arbejdet bliver behageligere at sidde med, hvis man vælger nogle pinde, der passer til den garnkvalitet, man skal strikke med. Dertil vil jeg sige, at i min strikkeverden, der er der ikke noget, der hedder skal eller bedst. Det kommer fuldstændig an på, hvilken strikkestil man har, og hvad der føles behageligt at strikke med. For vi er jo fuldstændig forskellige. Nogle strikker stramt, nogle strikker løst. Hvis man strikker stramt, kan det være godt at have en meget glat pind, en metalpind. Er det novellepinden, der har de her nubber på, de sørger også for at justere, så man har et anderledes greb på sin pinde, som gør, at man kan løsne lidt, altså man strikker mindre stramt med dem. Så det kan være et godt valg. Hvis man strikker meget løst, jamen, så kan det måske være rart at have en træpind, hvor at maskerne ikke suser af. Så det er vidt forskelligt. Når man strikker stramt, kan de uskiftelige pinde også gå hen og blive et problem, fordi nogle af de uskiftelige sæt har en overgang, man kan mærke. Og når man har den her overgang på sin strikkepinde, hvis så de samtidig med er stramt, så kan den godt blive rigtig træls at trække over. Indtil videre, så har jeg ikke pinde med uskiftige vejer. Jeg har med faste vejer. Til gengæld, så har jeg en del maskesnor, fordi jeg kan jo godt komme til at mangle en pind, fordi den sidder i et andet strikketøj. Og der er maskesnor altså bare gud, fordi man kan lige maskesnoren på, maskerne over, så er pinden klar. Og det er også nemt at få den tilbage på igen. Så er der det store spørgsmål. Nu har jeg lige snakket om, at jeg strikker på faste pinde og ikke med uskiftelige vejer. Hvad skal man vælge? I butikken er der mange, der spørger mig, skal jeg købe sådan et pindesæt? Er det bedre at strikke med pinde med en fast vejer på? Og som sagt, der er ikke noget skal, fordi at det er så vidt forskelligt. Jeg har oplevet en, som fik et sæt af de klikpinde. De sidder mega godt sammen. Altså dem, det er ikke, man klikker dem sammen i stedet for at skrue dem sammen. Prisen for det er, at der er et lille hak i overgangen, hvor den ene simpelthen kunne ikke strikke med den. Og en anden en overtog sættet og synes, de er fuldstændig fantastiske. Så forskelligt er det jo med strikkestil, så man kan ikke sige, at det er en dårlig pind. Det kommer helt an på, hvem det er, der har den i hænderne. Så kan man sige, at dem, hvor man skruer vejeren, for eksempel i zenith-pindene, der er der ikke den her overgang i. Og der skal man jo sørge for, at de er spændt, så de ikke skilles ad. Hvis jeg skal sige noget lidt generelt, så vil jeg foreslå, at nystrikkere, de ikke går ud og investerer i et strikkepindesæt til mellem 1.000 og 1.500 kroner, som måske så slet ikke passer til den strikkestil, man har. Der er også forskel på, når man er ny strikker, og man har fået lidt mere rutine, hvor stramt man strikker. Jeg har planer om, at jeg også skal have sådan et vejersæt. Og det er fordi, at alt det her top-down-strik, det er jo mega nemt lige at løsne vejeren og sætte en prop i enden, og så kan man lige strikke videre i sit top-down. Og på den måde, så åbner det mange muligheder. Jeg ved jo, men jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal have endnu. Som jeg ser i videoen, så er min around-pind, det er den her firkantede Addi Novell-pind. Den synes jeg er fantastisk at strikke med, fordi jeg kan strikke i lang tid, uden at mine fingre summer og sover. Så det bliver nok det, fordi det er de pinde, jeg bruger mest. Og så kan man sige, at når jeg så strikker i silke, hør eller bomuld, så kan jeg, hvis ikke jeg har den i forvejen, købe den enkelte pind, der hører til. Eller måske skal jeg også have sådan et sæt. Det ved jeg ikke. Om I er blevet klogere, eller bare mere forvirret på et højere plan, prøv at undersøge, hvordan I strikker. Hvis du ønsker dig sådan et vejersæt, så prøv at tage noget garn i nogle forskellige kvaliteter, og sidde og strikke med dem, og finde ud af, hvordan strikker jeg egentlig. Og så kan man jo gå ind og spørge, når jeg strikker sådan her, hvad vil være et godt sæt for mig at eje? Jeg håber, det har været hjælpsomt.
Så vil jeg snakke lidt om trendfarver i forår og sommer her 2022. Jeg kigger jo lidt på, ligesom alle andre, på Pinterest og Instagram og ser, hvad er det, der rører sig i de farveholdninger, der begynder at komme. Så får jeg desuden en del farveskalaer fra de firmaer, jeg arbejder med. Og så kan jeg også godt lide at prøve at kigge lidt ud over grænserne. Hvordan ser det ud, hvis nu man er i London eller man er i Paris? Så jeg har prøvet at plukke nogle forskellige garner ned af hylderne i forhold til de farveskalaer og de trendskemaer, jeg har fået ind ad døren. Og det stritter lidt i alle retninger, synes jeg. I hvert fald i to retninger. Den ene, den hedder heritage, eller arv, eller almue, lyder selvfølgelig lidt støvet det sidste. Men det er de her sådan lidt støvede farver, der læner sig lidt op af plantefarverne, synes jeg. Og jeg ved godt, at det er ret mange, jeg har samlet sammen, men altså, jeg bliver voldsomt begejstret, når jeg render rundt og kigger, åh, der er lige den her, og der er den her, og den her. Så ja, den her kurv, den har jeg prøvet at samle. Jeg skal nok lige vise, hvordan man måske kunne skille det lidt ad. Men der kan man i hvert fald godt fornemme den her nordiske trend, eller skandinaviske trend, med de brune farver og de støvede grønne nuancer. Den her sennepsgule. Og så er der rigtig meget aubergine farvet i, også i år. Når jeg kigger, så kan jeg også godt se, at nogle af de her farver, de rækker faktisk også ind i efteråret. De brune og de grønne nuancer. Der er også noget puder, det er der rigtig meget af. Og der er også noget lyseblåt. Og så er der meget aquafarver. Og jeg synes jo, når man sådan prøver at putte det ned i den samme kurv, så er der et eller andet, hvor man, når man står og kigger på det, tænker, okay, det var jo ikke helt så tosset at sætte sådan nogen sammen. Eller så har jeg puttet glimmer i kassen. Here. Og det er simpelthen fordi, glimmer, det skal vi bare have med i vores trick i år også. Og jeg bliver så glad, fordi jeg synes jo, jeg er en helt trendsetter, hvad det angår. Fordi jeg har jo faktisk selv lavet bluser med glimmer i. Og det er endda både 1 og 2 år siden. Så ja, må jeg sige, at jeg er lidt af en trendsetter. For eksempel den her, det hedder en cocktailbluse. Og cocktail, det kom så lidt af, at den første, jeg lavede, var blandet af rigtig mange forskellige garner. Og som en cocktail af alt det, der var lækkert. Og så med lige lidt, ligesom med lidt sukker på toppen af cocktailglasset, så var der lige glimmer i kanterne. Jeg har forenklet den, sådan at nu bliver den strikket i puff, og så har den stadigvæk en glimmertråd i kanterne. Og jeg synes simpelthen, det er en måde at lave noget, der er super råt, og så gør det super feminin samtidig. Så ja, så glimmer. Det skal vi. Det var den ene farvepalette. Så har jeg kigget på Pantone, hvad nu man kalder det. Pantone Fashion Color Trend. Og bang, der sker der bare noget her. Fuld gas. Det er jo en helt anden palette, end den første, jeg viste. Og den her farveskala, den er blevet vist i forbindelse med London Fashion Week, hvor man har vist trends for 2022. Og det er jo sådan helt 80'er-agtigt. Altså jeg vil sige, at det her har jeg strikket i 86. Og det skønne ved, at når tingene kommer tilbage, det er, at jeg i årens løb måske har tonet mine farveskaler lidt ned. Og på den her måde, der vil jeg sige, at nu kan det her få en renaissance. Jeg ved ikke, om modet det er helt så voldsomt, som det var dengang. Men det kan bare noget. Og man kan jo måske godt hente lidt fra den ene kurv til den anden kurv. Nu henter jeg den her sjove sennepsfarvede. Faktisk så har jeg haft
super svært ved at få den placeret på min alpaka væg, fordi jeg synes, den ved ikke rigtigt, om den vil være gul, brun, grøn. Det er sådan, det hele er mixet sammen. Men den har fundet en plads. Hvad siger man, hvis man gjorde sådan her? Ikke? Det kunne man faktisk godt. Jeg har faktisk også set nogen, der har strikket den sammen med en puderfarve. Og det holder også. Hvad kunne man mere? Det er måske. Så den har jeg faktisk lyst til at lave noget med. Og man kunne jo også strikke den sådan lidt sammen med en... Her er det en Noble og en Titicaca sammen. Det kører lidt i det samme. Det eneste, jeg tænker, det er, hvis jeg skal strikke de to her farver, så er jeg ikke sikker på, at jeg skal have dem helt op til mit ansigt. Så skal der nok ske noget andet heroppe. Det ved jeg ikke. Det må man... Ja. Og altså, når jeg kigger i den her, så tænker jeg lige med det samme spektakelstrik. Selvom farver. Fordi de er absolut ikke bange for at bruge farver. Og selvom jeg er sikker på, at jeg bliver ikke helt så spraglet i min garderobe som i deres designs. Men så er jeg helt sikker på, at jeg vil komme til at drysse noget pang ud over. Jeg er jo startet med, at jeg har jo lavet min lige over i sådan en hot pink. Og den er jeg faktisk rigtig glad for. Den kan peppe hvad som helst. Ja, lige om lidt så vil jeg vise jo, hvad jeg har på pindene lige nu. Og der er helt flov, når jeg ser den her, fordi det hele det er simpelthen brun og beige. Så må der altså ske noget. En masse idéer, det har jeg i hvert fald i mit hoved til, hvad jeg kunne tænke mig. Og de bliver ikke mindre af, når man sådan begynder at lege med at lave sådan nogle farvepaletter her. Jeg håber, tiden rækker til nogle af alle de idéer, jeg har inde i mit hoved. Jeg ved godt, det gør den ikke. Den rækker ikke til alle de idéer, for dem er der rigtig mange af. Så jeg må til at vælge. Men en ting er helt sikkert, det er, at jeg tror, jeg vil komme til at strikke en del fra den her farvepalette, men helt sikkert også give min garderobe noget krydderi med nogle pangfarver. Thank you.
vil jeg fortælle lidt om, hvad jeg har startet året med at putte i mine strikkeposer. Som I kunne se i en af de tidligere udsendelser, så havde jeg ryddet rigtig godt op i mine poser. Der var mange, der var ledige, så den har fået fuld gas med at fylde poser op igen. Et af mine projekter er, at jeg vil strikke en t-shirt i Karen Nås Linea Hør. Jeg har været så heldig, at Karen har sponsoret fire nøgler Linea Hør til mig. Det er sådan en ny farve, der er kommet. Den er der jo ikke så meget farve i, kan man sige. Jeg har ikke helt besluttet mig endnu, hvordan den skal være. Det eneste, jeg er næsten sikker på, det er, der skal glimmer i. Så den har jeg med. Og der har jeg simpelthen valgt en, der også er sådan en beige, sådan at de blender godt ind. Om det så skal være en ren hørbluse, eller om den skal have noget alpaka til at blive blød og lækker af, eller den skal have en silkmohair til at blive blød og lækker af. Det dæmmer jeg lidt om endnu. Så der er lidt i tænkeboks, fordi hvis jeg prøver at gå tættere på, hvis jeg sætter den her silkmohair på, så får den også lidt mere lød, sådan lidt brun lød. Den her t-shirt er en, som jeg gerne vil have i mange år, forhåbentlig. Så den vil jeg vælge at strikke neutralt. Så det er jeg spændt på, og jeg håber også, at den her t-shirt bliver til en opskrift. Så det kan jeg præsentere den om nogle søndage. Så har jeg et andet projekt i gang, og det regner jeg med, at det er færdigt til næste søndagsstrik, fordi det handler om futter. Her i huset, der har vi en kurv fuld af futter, man lige kan tage på, når man kommer. Og de er altså ikke en professionel strikkekugle værdig. Altså, de er lappede, og de er hullede, og vi har lige repareret nogle af mine voksne børns futter her i julen. Så jeg tænkte, vi skal have lavet nogle nye. Og jeg vil prøve at strikke dem den her gang i en inkaul fra Hjertegarn. Fordi det er sådan en, der ikke er særlig hårdt spundet. Så jeg havde en forestilling om, at den ville filte godt. Og det gør den. Den filter ret godt. Så den er jo, man kan se fra den her mammutfut, og så til en almindelig filtet fut, at det filter, som det skal. Og den får også en tykkelse, hvor jeg har en god fornemmelse af, at den også holder. Fordi det er det andet del af det. Det er, at det er ikke så meget ved at sidde og lave et stort stykke arbejde i at filte futter, hvis kun de holder i nogle få måneder. Der er jeg rigtig godt på vej med en opskrift. Og der bliver futter til far og mor og junior og et barn. Fordi så har man nogle størrelser sådan i omkreds, der passer de fleste, og så kan man regulere foden lidt efter, hvem der skal have den på. Men det vil jeg gøre meget mere ud af næste søndag, fordi der vil det komme til at handle om filtet futter som det primære emne. Så er jeg startet et lidt sjovt projekt. Og det her projekt, det handler om et avisudklip. Et avisudklip fra 6. oktober 1949. Og jeg er næsten sikker på, at det er fra en avis, der hedder Vendsyssel Tidende. Fordi jeg har fået det af en dame, der hedder Birgit, som bor her i byen. Og hun er tilknyttet det lokalhistoriske arkiv. Og hun har fundet den her i en oprydning. Og det er simpelthen en opskrift på et par herresportstrømper. Og de har sådan et fint mønster, hvor der er sådan nogle små trekanter i. Og hun forærede mig den og sagde, jeg tror ikke, du kunne bruge den til et eller andet sjov. Og det straks, så tager jeg den her udfordring op. Og tænker ikke på, om man har tid til det eller noget som helst. Det skal prøves. Så det er jeg gået i gang med. Og opskriften, der stod der, at pindene var størrelse 9, og strømperne her, det var størrelse 11. Og så måtte jeg jo lige rode lidt rundt i, hvad kunne man forestille sig, at det var af størrelser. Strikkefastheden er 28 i dem her, og så har jeg tænkt, så er det sandsynligvis på en pin 2,5-3. Og det endte ud med at strikke på en pin 2,5.
Så det er sådan det her sådan meget fine strømpestrik. Jeg er spændt på, hvordan de kommer til at se ud. Jeg strikker dem i sådan en, der hedder en sok 4 fra Hjertegarn, som er sådan et helt almindeligt strømpegarn med 210 meter i. Og det moderne islet, det er, at jeg strikker den godt nok fra toppen af og så ud til tæerne. Men jeg har startet ud med en italiensk aflukning, som er fantastisk i strømper. Og specielt så nogen som dem her, der jo skal op over lægen. Så de har brug for at kan give sig meget. Så strikker jeg jo begge to på en gang med Magic Loop, fordi at jeg synes, det altid er kedeligt at lave nummer to. Så det er også en udfordring at sidde og strikke dem begge to på en gang. Der sidder jeg også og skriver samtidig med, for jeg synes, det kunne være så sjovt at lave et par historiske strømper og have en opskrift, der passer til dem. De her strømmer kunne jo også blive nogle rigtig søde benvarmere, og det synes jeg faktisk også, jeg aner en eller anden tendens til, at vi skal til at have benvarmerne på igen. Så kunne man jo nøjes med at strikke skafterne, og så lave sådan nogle smarte benvarmere. Eller yogasokker. Spring hælen over, og så strikke et stykke fod på i stedet for. Det kan være, de der alternative muligheder, de kommer med i opskriften. Så det er faktisk også et af de arbejder, jeg har taget hul på og fyldt i en pose. Der er jo virkelig mange ting, der lige pludselig hober sig op her på den fede måde. Jeg havde også 4 nøgler lige nu her i sådan en naturfarvet, og 2 nøgler i sådan en støvet grøn. Jeg har i lang tid haft kig på den, der hedder French Market Bag af Petit Knit, og havde lyst til at strikke den. Jeg kan godt lide at strikke sådan nogle ting, der skal holde i lang tid i hør, fordi det er bare et uopslideligt materiale. Og jeg vil gerne have et bærenet, som kan give sig. Jeg kan huske, at jeg hæklede nogen fund i 80'erne, og jeg synes, jeg kunne løbe med at proppe i den. De bliver bare større og større og større, alt efter hvad jeg har brug for. Så der vil jeg have strikket et. Jeg synes, French Market Bag er lidt for lille til det, jeg gerne vil bruge den til. Så jeg har været inde på Drops Design og kig, og der er faktisk flere gode strikkemodeller til at lave bærnet af. Så nu må vi se. Jeg har ikke helt besluttet mig for, hvilken model jeg vil lave, men det kommer. Ja, så det sidste, og det har jeg sådan set præsenteret for, det er sådan et ongoing ting, der jo kører ind til august. Det er jo mit strikkede natur, og nu har det fået en kasse her, som jeg tager frem, og som jeg sidder og arbejder med. Jeg er ikke begyndt på at strikke modellen endnu. Den er tegnet, og den er planlagt, og jeg har lavet min farveskala, så det, jeg skal i gang med nu, det er at strikke. Og jeg har simpelthen nærmest skemalagt mit strik, lige præcis med den her, fordi det er det eneste, jeg har, som ud af, og de filtefutter, der er en deadline på, hvornår jeg skal være færdig. Min robe her skal være afleveret den 1. august, så det kan komme med i den her udstilling i midten af august. Så det var mine projekter, og jeg må jo med skam sige, at der er godt nok ikke meget kulør på. Men jeg lover, jeg skal nok strikke noget, der er mere farverigt. Inden jeg lukker og slukker for i dag, så har jeg jo set min bluse, der hænger her, at den er blevet færdig. Det er jo blusen med påfærmer i min bog Gourmet på pin 4, som jeg har strikket i en solfuld alpaka, som er en alpaka på 180 meter på 50 gram. Og så har jeg fyret alle de rester, jeg har. Altså jeg havde simpelthen en kæmpe kur, som I så, med rester af silkmohair. Og man kan sige, at silkmohair er jo sådan, det har rimelig stor værdi, fordi at det er jo ikke det billigste garn at strikke i. Så det er bare med at få brugt det hele, og jeg synes, det er blevet ret godt. Jeg havde jo planer, at jeg ville have en skorstenskrave, og derfor havde jeg lavet lidt om på konstruktionen i halsudskæringen, hvor at jeg ikke havde lavet en afrundet halsudskæring foran. Jeg har bare slået masker op hele vejen over halsen, da jeg har strikket over skulderen, så den ligesom var en kvadratisk halsåbning. Og så ville jeg lave en krave, som skulle stå lige op. Den første, jeg fik lavet, den synes jeg blev for stor. Og jeg synes også, at min skulder kom til at sidde for langt ude. Jeg vil gerne have den trukket lidt længere indad. Og det kan man jo gøre, det lille tricks, at man,
at man tager lidt færre masker op i sin halsudskæring, fordi så vil den trække skulderen lidt længere ind. Og resultatet synes jeg faktisk blev helt godt. Jeg er så tilfreds. Den blev knap så skorstensagtig. Jeg ville gerne have haft, den havde stået lige lodret op. Det kom den ikke til i det her design. Jeg bryder mig simpelthen ikke om at travle op. Og det her, det er jo bare op ad bakke, alpaka og så silkmohair. Det gider man bare ikke travle op i. Så, og jeg synes, den blev rigtig pæn. Og faktisk i anden omgang, der kunne jeg ikke lade være med at lave et lille fif mere. I første omgang, der havde jeg lavet den lys både ude og inde. Og i anden omgang, der lavede jeg den lys udenpå og mørkt indeni, mørkt grøn indeni. Og det gør, at når man har den på, og den lige står op, at man kan ane, at den har en anden farve indeni. Så alt i alt blev jeg rigtig godt tilfreds med den. Og sådan. Og sådan ser den ud, når jeg har den på. Det var alt, hvad jeg havde i søndagsstrik for i dag. Jeg håber, at der har været inspiration til jeres strikkepassion. Vi ses igen om en 14-dags tid. Så smider jeg søndagsstrik nummer 7 ud, som jo, jeg allerede har løftet sløret for, kommer til at handle rigtig meget om filtet futter. Hej!